Vi har nu bevæget os ind i Føtex Varde, hvor vi står med varehuschef Lars Slotsager. Hvad er status lige nu, Lars? Jamen, status er, at vi er færdige med at bygge vores kiosk, vores kundeservice, vores posthus. Vi har fået nye kasser installeret. Vi har skiftet alle vores køler og frysemøbler, og vi har næsten flyttet alle afdelinger i butikken, så vi mangler kun lige vores rengøringsafdeling og vinafdelinger for på plads. Og så skal slagter og grønten flytte ind i deres nye lokaler. Men ellers så har vi egentlig flyttet alle de reoler, der skal flyttes. Så der, hvor varerne står nu, det er også der, hvor varerne bliver. Og hvor længe er det, I har været i gang? Vi har været i gang siden slutningen af uge 7 startede vi. Så det har stået på lidt tid, og så havde vi grundet covid-19 en pause på 5 uger, hvor vi ikke rigtig lavede noget. Og det har vi så hentet her efterfølgende. Hvordan har processen så været indtil nu? Jamen, processen har været grundet covid-19 lidt anderledes end normalt, for vi har skulle tage lidt mere ekstra hensyn i forhold til plads og rum til vores kunder. Og det fylder meget for os, at det er vigtigt, at der er plads i butikken. Og derfor har vi også brugt et par helligdage på at flytte rundt på nogle reoler, og det har vi gjort for ikke at genere kunderne, og mere fordi der er nogle ting, du ikke kan flytte i dagligdagen, uden at du spærrer gangene. Men status lige nu er, at I følger planen, eller hvad? Vi er på plan, ja, og vi er som udgangspunkt, så er vi færdige udgangen af uge 28 med det, der skal ske i butikken. Og så mangler vi lidt kølerum ude bagved. Og hvis vi lige så skal prøve at gå igennem butikken nogle forskellige steder. Vi kan jo lige starte her med hvor vi står nu. Hvad vil du sige om området her? Jamen det, jeg kan sige om området her, det er, at vi har fået de nyeste kassesystemer, man kan få. Og vi har fået en bæredisk, som præsenterer varerne helt, helt anderledes end det gamle inventar, vi havde. Og det er vi vildt, vildt glade for. Det lykkes at skabe godt med luft herude i området. Og vi har også flyttet nogle ting længere ud til siderne, grundet covid-19, for simpelthen at skabe rum og luft til kunderne. Og kasseapparaterne, de er jo så lige flyttet lidt. Er der nyt i dem? Jamen det er der. Vi har jo fået 4 selvskanningskasser, og så har vi 4 almindelige kasser. Og det er ikke for, at vi skal spare lønkroner, for det gør vi ikke. Vi bemander vores selvskanningskasser også. Men vi gør det, fordi at det er hurtigere, og det er nemmere at komme igennem med 5 ting ved en selvskanningskasse, frem for at man skal bruge en ekspedition på det. Og så kan vi bruge ekspeditionen der, hvor man har vognen og sådan ting. Men jeg vil altid være bemandet, så man kan altid få hjælp. Er det noget, du allerede nu kan se faktisk bliver tit? Det gør det. Lige nu så kører vi ca. 42% af vores ekspeditioner. De kører igennem vores selvskanningskasser. Og det gør, at køerne, der hvor vi har omkring frokosttid, og også nogle gange lige omkring spisetid om aftenen, hvor der er mange mennesker inde, man køber få varer, så er det væsentligt hurtigere, at vi lige pludselig har 8 kasser frem for 6 kasser, som vi havde før. Okay. Fint. Skal vi prøve at gå ind igennem butikken? Det synes jeg, vi skal. Lars, så er vi kommet op i jeres frugt- og grøntafdeling, og det ser jo ret indbydende ud nu. Der er blevet rigtig fyldt på hylderne, og det bliver jo større nu. Det gør det. Det bliver grøntafdelingen er her, hvor den skal være nu. Men den væg, vi kan se herovre, hvor slagteren midlertid er, den rykker vi 5 meter bagud. Og den åbner vi så i slutningen af 28, som planen ser ud nu. Og det bliver grøntafdelingen det hele. Slutningen af uge 26, det vil sige om 14 dage, der åbner slagteren herovre, hvor vi har den her trævæg. Den piller vi ned i næste uge, så kan man begynde at fornemme, hvordan det bliver derinde. Men slutningen af uge 26, der åbner vi slagteren derovre, og så kan vi komme i gang med det sidste over grøntafdelingen. Det, at I gør den lidt større, grøntafdelingen, fordi I kan mærke, der er et boom i salget af det? Det er klart, der er et stort boom i salget, men vi gør det faktisk også for at skabe lidt mere luft til kunderne. Lige nu så står vores øer ret tæt. Der kommer op at være ca. 2,5 meter imellem, sådan at to kunder kan stå på hver sin side og kigge på tingene uden at stå imod hinanden. Har det hele tiden været meningen, at der skulle være det, eller har det noget med covid-19 at gøre? Det har hele tiden været meningen. Vi har også udvidet vores væg herovre, altså vores kølereol med grøntsager. Den er på 9 meter, og det er for egentlig at kunne holde varerne friske. Og så får vi nogle køler ind, der står på gulvet hen med til bære og sådan ting. Er der noget specielt, der rykker meget sådan inden for sådan en grønt afdeling her? Sæson er jo kæmpe betydning i grønt afdeling. Lige nu så begynder jordbærne at komme, og vi håber på sigt og er i gang med arbejde på at få en lokal avler ind.
det når vi ikke til den her sæson. Det tror vi ikke, vi kan nå at få etableret. Vi vil gerne være på plads i grøntafdelingen, inden vi begynder at invitere eksterne ind. Men vi håber til næste år i foråret, at vi kan starte noget lokalt samarbejde op. Det tror jeg, der er mange, der vil synes rigtig godt om. Skal vi prøve at gå op og kigge ved vinafdelingen? Det synes jeg. Den er snart klar. Lars Lotzager, så er vi gået hen i vinafdelingen. Lige nu er den meget tom. Ja, det er den. Vi har lige fået lavet nyt gulv over vinafdelingerne. Man kan se det ved, at det er det eneste sted i butikken, hvor gulvet er gråt. Alle andre steder er det hvidt. Men det bliver en vinafdeling, der bliver ca. 50% større end det, vi havde før. Og hvor vi også får et vinkøleskab ind, så vi kan tilbyde kolde hvidvin og rosévin. Og vi udvider også sortimentet lidt. Med jeres vin, så kræver det jo også mange gange, når folk kommer og kigger på sådan noget, der, at man har lidt ekspertise. Der har du en mand til det? Det har jeg. Og vi søger faktisk lige nu nogle flere vinmænd, der gerne vil hjælpe os med det. Vi har bemandet vores vinafdeling med demo. Det har vi ikke grundet covid-19 lige nu, men det er planen, at vi fremadrettet også skal have det hver fredag og hver lørdag. Fredag eftermiddag og lørdag fra 11 til 3. Okay. Men de vin, I svar, er det cirka samme sortiment som sidst, eller lidt nyt? Det er cirka det samme sortiment. Der kommer lidt nye varianter ind, men det er meget basis på det, som vi har. Vi får bare skabt noget luft omkring afdelingen, hvor man har mulighed for at gå ind i en vinafdeling nu, hvor før der var det måske mere en reol, man gik og kiggede på. Og det er også fordi, at folk godt lige vil have en vin i ny og næ. Det er klart, fordi man gerne vil have en vin, og nu kommer den til at ligge lige efter, man har været i slagteren, og så går man i vores køleområde, og så kommer man over til vinafdelingen og kan finde den vin, man gerne vil have til aftensmad. Lars, den her covid-19 har jo bremset det lidt, men I har jo også taget helligdag i brug. Hvordan har det været? Jamen, det har været rigtig, rigtig glad og godt for os. Jeg er utrolig glad for, at jeg kan samle nogle medarbejdere. Vi har været inde to helligdage. Og i fredags var vi inde på grundlovsdag, og der havde vi 40 medarbejdere inde, som var inde og hjælpe os i cirka 8 timer hver, fordelt over hele dagen, på at få bygget reolerne, og flyttet reoler, og sat dem sammen og flyttet dem med varerne, sådan at det hænger sammen i kalorierne igen. Og det kan ikke lade sig gøre, uden at vi har lukket, fordi det fylder for meget, og vi skal skabe plads til kunderne. Det er jo vores ansvar at sørge for, at der er plads til kunderne. Men det må jo også vise, at personalet er glad for deres arbejdsplads. Så absolut. Det er også det, jeg fornemmer, og det er også det, jeg hører. Og de er vildt begejstrede for at komme ind. Og vi har også lånt lidt personalet i både Esbjerg og Ribe, også vores kollegaer. Men det er også vigtigt at huske på, at det er ikke kun det personale, der er inde i de her helligdage. De gør et kæmpe indsats ved at komme ind og bruge en helligdag på det. Men vi har også noget personale, som hver dag skal drive butikken ud fra de forudsætninger, som de har. Og de er ikke de bedste forudsætninger altid under sådan en ombygning her. Så det er utroligt taknemmelig for den måde, som de har håndteret det på. Det har de gjort rigtig godt, synes jeg. Hvis vi så kigger på den anden side, kunderne, hvordan har de taget imod det her? Jeg synes faktisk, kunderne har taget rigtig, rigtig godt imod det. Og vi har gjort alt, hvad vi kunne for at genere kunderne så lidt som overhovedet muligt. Men det kan ikke undgå, at vi skaber nogle gener for vores kunder. Men jeg synes, at vi får positive tilkendegivelser. Der er jo altid nogle ting, som man kan gøre anderledes, og vi træffer nogle beslutninger, og der er jo nogle beslutninger, som man ikke altid er enig i. Men vi har gjort, hvad vi kunne for at informere. Men vi har ikke hængt så meget op i butikken, og det har vi ikke gjort grundet covid-19, fordi vi har et ansvar i at sikre, at folk ikke stemmer sammen. Så vi har valgt ikke at hænge tegninger og sådan noget op, som man kan gå og stemme sammen omkring og kigge på. Men kunder må meget gerne tage imod eller tage fat i os, og så vil vi gerne vise rundt, og vi vil også gerne fortælle, hvad er det, der kommer til at ske i de forskellige områder. Men informationsskiltet, det har vi været fravalgt. Men altså alt i alt, det bliver en rigtig, rigtig, rigtig flot butik, og det kører på skinner, som det er nu. Du glæder dig bare til, det er færdigt. Jeg glæder mig til, det er færdigt, fordi til at se det færdige resultat. Man kan sige, at vi er cirka 80% i mål nu, så vi er det som generer kunderne mest, det er færdigt nu. Det er meget, meget let, vi har tilbage. Så det lakker mod enden, men der er jo altid en masse små hængepartier, som vi begynder at samle op på nu. Okay. Tak skal du have. Selv tak.